Åh, det er bare koldt, men der er bare isterninger i. Hej alle sammen, velkommen til endnu en video på min kanal. I dag sidder jeg her sammen med... Ayo, alle sammen, velkommen til. Mit navn er Imran. Og det her, det er faktisk min kanal. Det er faktisk Jespers kanal. Ja, I tog rigtig, rigtig godt imod den sidste video, vi lavede sammen. Yes, det blev også en virkelig fantastisk video, synes jeg. Den blev virkelig god. Som I kan se foran os, har vi i dag anskaffet os en masse madvarer. Slik, vil man nok kalde det. Slik, chokolade, chips, alt sådan noget der. Blødboller. Fordi i dag, der skal vi lave billigt versus dyrt. Så det, der går ud på, det er, at vi laver en blindsmagning. Jeg lavede en her for noget tid siden med drikkevarer. Vi har 7 forskellige produkter hver. Det første, vi har, er en original Nutella. Vi har Kim's chips, de originale Kim's sour cream og onion. Så har vi altså en Marabou chokolade, som er relativt dyr. Vi har de originale Chuk kiks. Vi har nogle af de helt gode gifler. Helt originale Pogen gifler. Det næste, vi har, det er så nogle Loo kiks. Det aller sidste, vi har, det er altså Samba flødeboller. Så vi skal se, om vi kan smage forskel på de her varer her. Vi har 7 forskellige. Altså, jeg tror faktisk, det bliver nemt, fordi jeg spiser faktisk rigtig meget chokolade, kiks og chips. Ja. Så jeg tror, jeg får alle rigtige 7 ud af 7, det tror jeg. Det gælder om at få flest rigtige. Vi får bind for øjnene, så jeg tænker egentlig bare, at vi skal starte ud. Ved du, hvor god jeg er til sten, saks? Nej, jeg ved det ikke. Er vi klar? Ja. Sten, saks, papir, nu. Jesper vandt. Jeg vandt simpelthen. Eftersom du er gæsten på kanalen, så synes jeg, vi skal have dig ud. Så du får lov til at starte. Eftersom Imran starter, så får han simpelthen lov til at få bind for øjnene. Ja, så skal jeg have bind for øjnene. Hvem har slukket lyset? Det er tid til at give den allerførste ting til Imran, som er Chuk kiks. Jeg er klar. Jeg tager en kiks, og så ser vi, hvad den smager af. Okay. Vi skal have den anden også, jo. Og så får jeg nummer 2. Den er svær, fordi begge de her kiks, de smager meget ens. De er begge to meget knasende, men man kan godt mærke, at den ene har mere smag end den anden. Så jeg vil sige, den første jeg fik, det var Chuk originale, og nummer 2, det var den fake version. Der må jeg desværre sige, at det er forkert. Er det forkert? Ja, det vil sige, at Imran faktisk har fået en forkert nu. Så jeg har altså fået en forkert. Jeg troede, jeg skulle få 7 ud af 7, men åbenbart ikke. Jeg er ikke så god, som jeg troede, det svarer. Nej, den næste ting er chips. Chips. Hvor stærk er du der? Lad os se. Så er den første der. Der er meget smag i den. Den anden her. Den er meget svær. Er den alligevel det? Ja. Og der er alligevel stor forskel på prisen, må man sige. Prisen er der meget stor forskel på, men smagen smager faktisk af det samme. Ja. Hvis du gav mig den fake version, så ville jeg tro, det var Kims, fordi jeg kan ikke smage forskel. Jeg gætter på, at den første det var Kims, og nummer 2 var fake. Det er fuldstændig rigtigt. Sådan, mand. Jeg vidste, at der er et point til Imran. Et point til mig. Nu får han en af dem, jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget personligt selv til at se, om det er muligt at svare rigtigt på. Det er Nutella. Yes, jeg elsker Nutella. Bare se, hvordan jeg får den her lige i kassen. Så nu er det altså det her nødecreme her, vi skal prøve at kaste os ud i her. Nødecreme. Men er det ikke det, man kalder det? Jo, det er meget sjovt ord for det. Nødecreme. Ja. Du får den første nu her. Yes. Lad os give ham den her. Du får også en der. Jeg ved godt, hvad det er. Der kom den. Nutella, det er noget af det bedste i verden. Den første var fake, nummer 2 var den ægte. Det er rigtigt! Yes, man! Sådan! Så snart jeg smagte den første, så vidste jeg bare, det her det er fake. Ja. Men det smagte rigtig godt. Altså bare fordi, om det er dyrt mærke eller billigt mærke, det smager nogenlunde af det samme. Ja. Den næste er chokoladekiks. Chokoladekiks! Ja, chokoladekiks! Ja, kom med dem! I kan allerede se, at der er stor forskel på indpakningen her. Yes? Den første kiks. Den første. Det smager pap. Gør det? Ja, chokolade smager pap. Sådan noget kunstigt noget, hvis I kender det. Men kiksen er god i hvert fald. Jeg skal prøve at lade være med at røre for meget, fordi Jesper sagde, at der var forskel på dem. Hvad er det så? Den er god? Det er kvalitet. Det er meget bedre end den anden. Chokoladen er meget mere fyldig. Den her har en meget blødere kiks. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Det her, jeg har her, det er den dyre Loo chokoladekiks. Og det, jeg smagte før, det var den billige. Det er rigtigt! Du fører dig frem, jo. Det, han skal ud i nu, det er altså også noget af mine rigtig, rigtig store favoritter. Det er kanelgifler. Ja. Så vi starter med den første. Værsgo. Okay, den er meget blød faktisk. Smagen er stærk, altså kanelsmag. Og brødet er meget blødt. Og den anden her. Mand. Hvorfor sælger de sådan noget der? Dejen er meget sur. Det er, det er en meget sur dej, det kan jeg sige lige så godt nu. Og der er heller ikke så meget smag af den her kanel i giflen. Jeg kan ikke engang spise den. Fake version, den ender var den her kanel. Det er rigtigt. 4 point. Nu er det tid til chokolade. Jeg elsker chokolade. Normalt mælkechokolade. Det er altså, det kan man aldrig gå galt i byen med. Jeg får den der. Jeg har den her, og jeg prøver ikke at røre så meget ved den. For så gætter jeg det jo. Den smager godt, men den smager lidt kunstigt. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal formulere ordet, men det smager faktisk meget godt, så det er ikke fordi, jeg kritiserer den jo. Så får du en til. Marabou har sin helt egen smag. Du nyder faktisk at bide i den her i forhold til den anden. Men det her Marabou i hvert fald, jeg har lige her, og den anden var den fake. Det er rigtigt. 5 point. Okay, så har vi kun én ting tilbage. Det er flødeboller. Og den bliver interessant, den her. Lad os se, om det er muligt for ham. Vi tager den første her, og så bruger vi altså bare lige skeen, fordi det vil være lidt for åbenlyst, hvis han bare kunne mærke forskel. Så derfor så tager vi altså skeen i brug.
Hvad synes du om den? Jeg synes, selve flødeskummen inde i meget tykt, men chokoladen er rigtig god. Så foran altså den anden her? Meget blød end den anden. Det smager faktisk af mørk chokolade i forhold til den anden. Mm. Den her smager lidt bedre, så jeg vil gætte på, at det her er den dyre, og den jeg smagte før var den billige. Det er fuldstændig rigtigt. Sådan. Sådan, mand! Det var så Imrans tur. Han fik 6 ud af 7 rigtige. Ja! Yeah. Hvad synes du selv om? Det var da okay gået. Jeg er skuffet. Jeg vil have 7 ud af 7. Jeg vil ikke have 6 ud af 7. Nu har jeg faktisk en chance for at vinde over dig, hvis jeg kan svare alle sammen rigtige. Det håber jeg ikke. Det er Jespers tur nu, så lad os se, om han er bedre eller dårligere end mig til at gætte de her ting. Hvad tror I? Læg jeres svar ned i kommentarfeltet herunder. Det første, han skal smage, det er den her nødcreme. Jeg håber ikke, Jesper han får den rigtige, men lad os se. Så jeg tager lidt her. Hvordan smager den? Det smager bare af sådan noget... Det er ikke det. Det er bare for klumpet. Er det for klumpet? Det næste kommer her. Værsgo. Den smager bedre, ikke også? Okay, hvorfor er det så forvirrende? Okay, jeg er seriøst forvirret lige nu. Du er meget forvirret, det var jeg også. Er den her bedre eller dårligere end den anden? Hvad synes du? Nej, men der er meget mere nødsmag end, og jeg kan smage nøden. Egentlig så må den første være Nutella, og så må den anden være nødcreme, den billige. Rigtig nok! Ja! Yeah! Okay, men normalt så er jeg heller ikke glad for at spise Nutella uden noget. Det kan godt være derfor, det snyder lidt, altså. Jamen, det er meget mærkeligt at spise Nutella på en skæg. Det er virkelig, virkelig mærkeligt. Det plejer man jo ikke, men man lægger altid på brød eller noget andet. Det næste, han får lov at smage, det er de her gifler. Hvis jeg skal være ærlig med jer, så smager de meget ens. Lad os se, hvad det er der. Altså, jeg har spist så mange gifler, og det her, det er bare godt. Måske er den faktisk lidt til den tørre side. Den er lidt tør, siger du? Ja, det synes jeg faktisk. Hvordan er selve kanelen? Den er der, altså jeg kan godt smage den. Og den anden, den kommer lige her. Hvad synes du om den? Den er faktisk også god. Den er også god? Mm. De smager meget ens, vil jeg sige, som du også. Det vil jeg gerne give dig ret i. Ja. Men eftersom jeg har spist så mange gifler, så kan jeg faktisk smage mig frem til, at den første er den originale pukken, og den anden er den billige. Det er desværre korrekt. Jesper, men det skulle bedre end jeg troede. Den næste ting jeg henter nu, den får han ikke, bare lige så han ved det. Okay. Så jeg skal ikke blive alt for glad. Den næste han skal smage, det er de her Tuk Kiks. Værsgo, jeg er klar til dig. Jo tak. Ja, kan du se? Kan du se? Hvordan? Så får du den næste her. Det smager faktisk bare det samme. Den er til gengæld lidt hård, den her. Den er hård? Ja. Så jeg tænker, den første, det må næsten være den billige, og den anden, det må være Tuk, altså den dyre. Det er rigtigt, mand. Er det? Åh, ja! Det er rigtigt. Jesper, du har 3 ud af 3 rigtigt. Hvordan? Jeg ved det ikke, mand. Det må være noget i hans gener, der gør, at han er så god til at smage. Den næste, han skal smage, det er de her chips. Den er spændt på, den her. Begge to, det er sour cream og onion. Så du tager bare den første. Yeah. Hvad synes du? Den er udmærket, altså jeg synes, at smagen er til at komme frem på, synes jeg. Jeg synes faktisk, den er okay. Så kommer den næste her. Hvad? Den smager rigtig godt, den her faktisk. Den er god, den her. Det kan jeg godt sige. Okay, så hvad gætter du på? Jeg gætter på, at den første, det er den billige, og den anden, det er Kims. Det er desværre forkert. Hvad? Det er forkert, er du Jesper. Seriøst? Det er forkert, Jesper. Kan du se, hvad jeg mener nu med det smager? Det ja, sammen. Det kan jeg godt. Og det er sjovt, fordi det er bare to forskellige ting. Den her koster omkring 8 kroner. Ja. Og Kims koster omkring, hvad var det, 24 kroner. Ja. Den her koster 3 gange så meget end denne her. Og jeg synes rent faktisk, den anden var bedre. Ja, og han synes, den her var bedre. Det skal I tænke over. Det er et budskab til jer. Det næste, Jesper skal smage, det er flødebollerne. Åh, nej. Og jeg kan aldrig Ja, jeg har din ske her. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Jeg synes faktisk, den er rigtig god. Jeg synes faktisk, det hele spiller rimelig godt. Så kommer den anden flødebolle. Jeg ved det. Ved du det? Den første creme var meget bedre. Okay. Altså, den var meget, meget mere fyldig, og det andet, det var sådan noget tørt noget. Den første må være den dyre samba, og den anden, det må være den billige. Og det er det, du gætter på. Det er desværre forkert, Jesper. Hvad? Nej! Det er forkert. Kunne du ikke smage det? Nej. Hvor skal på skum? Jeg kan smage det, og jeg har ikke engang spist flødebolle. Jeg synes bare, den første smag meget, meget bedre. Det betyder, jeg har vundet. Lige meget, om man kan smage den sidste eller ej, så har jeg vundet. Men jeg synes stadig, han skal have lov til at smage den. Så har vi to ting tilbage, og en af de to ting er den her chokolade. Enten marbu-chokoladen eller den fake version af... Okay. Jamen, det er jo ikke fake version, det er bare en billig version. Hvis du lige rækker din hånd ud, så får du den her. Du kan ikke! Okay. Du kan slet ikke spise den! Jeg kan lide den. Der er ikke den der flødesmag, og altså, den er bare ikke god. Så kommer den næste. Ja. Ja. Det er marbu. Den her, det er marbu, og den anden, det er den billige. Hvad var den store forskel? Den store forskel er, at knækket i marbuen er bare så godt. Altså, du kan virkelig bare smage masser af chokolade, masser af kakao. Det er sgu rigtigt, men det betyder ikke, at du vinder, fordi jeg har stadig vundet. Så kommer den sidste ting, som er chokoladen. Jesper, hvis du rækker din hånd ud, får du den her. Masser af smag. Masser af crisp. Så skal du smage den næste her. Hvad synes du? Det er en tør kiks. Så den første er den dyre lue, og den anden er den billige. Det er rigtigt.
Åbn dine øjne, Jesper. Åbn dine øjne. Du skal se, hvor lys det er lige når du åbner. Det var simpelthen det for den her video. Yep. Jeg vil sige, at det gik jo ikke særlig godt for mig. Jeg fik sejren. Ja, yeah, det var rigtig, rigtig sjovt at have dig med, Iman. Jeg er rigtig glad for, at du ville have mig med. Tusind tak, fordi jeg fik den her mulighed. Jeg havde det pisse sjovt i dag, Jesper. Ja, tjek Imans kanal ud. Tjek min kanal ud. Subscribe. Du er så tæt på de 20.000, som du nogensinde kan blive. Jeg vil ramme 20.000 subscribers. Kan du få mig for det? Subscribe. Og subscribe til mig selvfølgelig. Det sætter jeg stor pris på. Og selvfølgelig skriv ned i kommentarfeltet, hvis I godt kunne lide videoen. Og hvad I gerne vil se os lave næste gang. Hvad skal vi lave? Det må I bestemme. Det må I gerne. Skriv i kommentaren, hvad I gerne vil se video, vi laver. Ja. Og hvis du ikke allerede har liket den her video og godt kunne lide den, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et stort fedt like på den her video. Hvor mange skal vi ramme? 2.000 likes. Hvis du gerne vil komme på skærmen som den her kommentar, bang, så skal du abonnere og trykke på klokken og fyre en kommentar af. Lige præcis, så er der i hvert fald mulighed for det. Tjek os begge to på Instagram, Imran der siger, og tidslinjen. Ellers tak bare herfra. Tusind tak for at du med. Vi ses en anden gang i YouTube. Vi ses en anden gang. Ha' det godt. Hej hej.